Godmorgen. Så er jeg i gang med turens 31. og dermed sidste dag. Det er i dag fredag den 31. juli 2020. Jeg er vågnet op på en campingplads, der hedder Gammel Aalbo Camping. Jeg skal ikke spise morgenmad her, for der er ikke et eneste bord- og bænkesæt nogen steder. Så jeg skal bare have lagt mit grej, og pakket det i bilen og videre. For i dag er det store hjemrejsedag. Sådan, så er alt grejet og teltet pakket i bilen. Og jeg er egentlig klar til afgang. Men jeg synes lige, der er en ting her fra Aalbo Camping, vi lige skal se, inden jeg kører. Aalbo Camping ligger lige ned til Lillebælt, som er her. Det er over på den anden side, det er Fyn. Smukt, smukt, smukt. Smukkere kan det stort set ikke blive. Så siger jeg tusind tak til Aalbo Camping. Behagelige og dejlige oplevelser. Ligger i skønne, skønne omgivelser, selvom det ligger lidt afsides, langt, langt ud af en vej. Men så ligger det jo helt ude på spidsen af sådan en øje. Ja, tak for denne gang til Aalbo. Jeg står nu på et af de højeste punkter i Sønderjylland. Skamlingsbanken. Skamlingsbanken betyder noget ganske særligt for Sønderjylland og for Sønderjyllands identitet. Skamlingsbanken var og er stadig et nationalt symbol og et samlingssted. Specielt omkring genforeningsdagen samles sønderjyder og andre på Skamlingsbanken for at høre taler og for at mindes. For at glæde sig over, at Sønderjylland kom tilbage til Danmark i 1820. På toppen af Skamlingsbanken står denne monolisk, eller søjle, om man vil. På søjlen er der indgraveret en del navne på personer, som har betydet noget helt særligt for det sønderjyske og den sønderjyske folkesjæl, sammenholdet. Søjlen blev i 1864 desværre væltet og ødelagt af preusserne. De tvang en lokal stenhugger til at bore huller og anbringe krudt i monolisken, så den væltede og smadrede. Da monolisken jo var et kerne dansk symbol, og specielt et symbol for Sønderjylland og dets tilknytning til Danmark, så skulle det her monument væltes og ødelægges. Så den 21. marts 1864 blev monumentet sprængt af preusserne. Det lykkedes for nogle af de lokale landmænd at bjerge de her tons tunge sten og få dem kørt væk
over på nabomarken og få dem dækket til, kamufleret, så ikke preusserne igen kunne finde stumperne af det. Da preusserne havde trukket sig tilbage, blev monumentet igen rejst i maj måned 1866. Derfor mangler der nogle hjørner og nogle kanter. Det er simpelthen fordi det har været væltet af preusserne, og det er gået lidt ud over det. Men det giver det faktisk sjæl. Det fortæller os, at det ikke er nogen selvfølge, at vi har demokrati og medbestemmelse i Danmark. Og det fortæller os, at vores frihed ikke er nogen selvfølge, men noget vi skal værne om og kæmpe for hver eneste dag. Monalisken er det største samlingspunkt i Sønderjylland og her på Skamlingsbanken. Derfor er den placeret på Højens højeste sted. Det er den så ikke, fordi der står en anden sten fra Geodetisk Institut. Det er dem, der laver kort. Det gjorde det tidligere. På det allerhøjeste sted. Men lige ved siden af står obelisken. Men der er mange flere. Der er mange flere mennesker, der har gjort noget helt særligt for det sønderjyske. Når man har gjort noget helt, helt særligt, så kunne man i hvert fald tidligere få sin byste eller en plade indvejslet i granit eller andet. En mindesten på en eller anden vis stillet op her på Skamlingsbanken. Herover i bakketerrænet er der et helt naturligt amfiteater. Det er her, hvor tilhørende til talerne, de sidder på genforeningsdagen og lytter. Hernede for foden har vi talerstolen. Og det er, jeg tror det er 20 af de lokale gårdmænd på det tidspunkt, der blev enige om hver især at give en stor marksten for at oprette dette sted og denne talerstol. Jeg tror, at på grundlovsdagen så kommer der endnu en talerstol, en rigtig talerstol dernede. Men man kalder det her for talerstolen. Talerstolen blev taget i brug første gang den 4. juli 1844. Og de fire grundlovstalere var Niels Frederik Severin Grundtvig, Orla Lehmann, Karl Plov og M. Goldschmidt. De fik deres navn sat ind på stenen, og den står her den dag endnu. Her har vi så en sten med, ja, det er Istedløven, men det er de slesvigske løver. Ovenover er de danske hjerter fra det danske rigsvåben. Og nedenunder løverne ser vi nogle fisk, de er lidt svære at se her, som også har en symbolsk betydning. Stenen ved siden af siger ordet. Det er guddomsunderværket. Det er folkekendemærket. Og der er en lille hint her til, at tyskerne forlangte, at man her i Sønderjylland begyndte at tale tysk, da landet jo var besat af preusserne af Tyskland.
Og derfor får vi også en sten her ved siden af, der står godt nok 18. maj 1843. P.J. Lorentzen. Han vedblev at tale dansk. Laurits Skov Drevsen. Og så er der hugget et billede ud af et drikkehorn. Så dermed har der været rigtig mange talere forbi denne talerstol og talt til den sønderjyske befolkning og andre, der vil møde op her i dette amfiteater. Helt naturligt skabt. Dronningen har været forbi her flere gange. Diverse statsminister har været her forbi flere gange. Og jeg kan ikke forestille mig andet end vores nuværende Mette Frederiksen stod her på genforeningsdagen, 100-årsdagen i år. Medmindre det blev aflyst, det har jeg faktisk ikke fået sat mig ind i. Undskyld, men det har jeg ikke fået sat mig ind i. Det kan være, det bliver aflyst og udsat til næste år. Dette er Laurits Skov, som var idémanden og initiativtageren til Rebild Bakker som et samlingssted og som et nationalt symbol. Grundtvig har skrevet nogle mindeord omkring det her med Skamlingsbanken og Laurits Skov. Det står: ordet lød som tordenbrag ruller over skoven, ramte og som tordenslag kastede glans på våben, tændte bål i kæmpe favn, tændte Skamlingsbankens bavn med de klare luer. Ja, det er som kun Grundtvig kan skrive det. Heroppe på Skamlingsbanken er der naturligvis også en restaurant og nogle selskabslokaler, som man kan leje sig ind på. Restauranten ligger en lille smule dækket af træer, så man skal faktisk heroppe på østsiden for at få øje på den. Så jeg lige, at Dannebrog det går til tops. Jeg skal da også lige give mig tid til at beundre dette utroligt smukke syn, som er udsigten oppe fra restauranten. Og svalerne har bygget reder heroppe under taget. Et dejligt, dejligt sted at lave en svalerede. Og jeg kan se de her unger. De sidder inde i reden, og der er dårlig plads til dem. At han står, det var fra en håndværker, som er i gang med et eller andet arbejde her. Herovre ved siden af parkeringspladsen inde bag ved de her præsenninger og hegn er man i gang med at bygge et nyt oplevelsescenter. Det er Kolding Kommune, der står bag sammen med fonden til bevarelse af klokkestablen. Og det er altså en større samling af fonde og andre, som er gået sammen om at bevare klokkestablen. Den er, så vidt jeg kan se, midlertidigt pillet ned og skal erstattes af
dette oplevelsescenter, men ikke erstattes. Jeg kan ikke forestille mig andet, end man sætter klokkestablen op igen. Her er donorerne. Der er mange af dem. Og ikke mindst den nederste AP Møller-fonden. Der er mange lokale imellem. De lokale her er naturligvis også dem, der er bygmestre på byggeriet. Oplevelsescenteret vil få en helt enestående udsigt. Jeg siger tusind tak til Skamlingsbanken for besøget her og de mange smukke ting, som man kan se heroppe fra. Om ikke andet udsigten, men også det, at man vil bevare menet om dette sted, som var det helt store samlingspunkt for Sønderjylland og for de danske. Tak for synet. Sådan. Så er kompasset blevet indstillet til hjemtur. Sådan. Tusind tak til Skamlingsbanken, og så er der meldt hjemtur. På turen hjem skal jeg jo lige have fundet et morgenmadsted, for jeg har ikke fået noget at spise endnu. Jeg har fået en 2 dl vand, og det er hvad det er blevet til. Så jeg skal lige først og fremmest have fundet mig et bordbænkesæt. De findes jo desværre ikke på vores campingpladser. Så kom jeg på E20 og på vej mod det fynske. Så er Lillebæltsbroen netop passeret. Så er jeg på vej op over Storebælt. Nærmer jeg mig Sprogø og Storebæltsbroen, Højbroen. Så er Højbroen også noget. Så nærmer jeg mig betalingsterminalen. Og jeg skal betale med kort, så jeg skal over til de blå. De grønne ekspresbåse derovre er dem, som hjemmefra og sparet deres standkort og deres nummerplade. Så er der nummerplade aflæsning eller nummerplade genkendelse ved hjælp af nogle kameraer, og så kan man køre lige igennem. Så bliver der trukket direkte på standkortet. Nummerplade genkendelsen giver derudover en rabat på 50 kr. Per tur. Så er jeg på vej op ad rute 21 i nordlig retning mod Odsherred Kommune og Sjællands Odde. Så nåede jeg også frem til afkørsel fra rute 21 mod Vig og Egebjerg. Og det er her, jeg drejer af.
Og det er her, jeg skal imod Vi. Så er jeg igen tilbage på Møllevænge 21 efter 31 dages ferie i det jyske. Og hele velkomstkomiteen er mødt op. Hej. Ja, jeg vil sige tusind tak til Jylland. Tak for 31 uforglemmelige dage. Det må jeg sige, det har været helt fantastisk. Så er der bare det kedelige tilbage, og det er at få tømt bilen og få sat noget vasketøj i gang. Og i det hele taget få mit hjem omdannet igen til noget, man kan bo i. Tusind tak til Jylland. Tak for denne gang.